Jeg hedder Steffen, og øh, vi åbnede butikken her i Jørgen for lige over to år siden. Inden da har jeg ja, nu i alt ni års erfaring i, i HiFi-klubben, øh, men butikken heroppe i Jørgen øh, er min egen. Det, som man får, når man køber en til sitter, det er en virkelig velspillende højttaler. Den spiller både detaljeret og rent, og den kan spille stort og flot. Den kan spille højt, og øh, så kan den spille sjovt med masser af bunje. Og så er den jo designet til at ligge i et møbel, så det er samtidig noget, der giver dig en æstetisk lækker løsning. Så altså, hvis man ønsker en løsning, som er lækker både for øjne og for ører, så er det her vejen at gå. Og så skal man huske på, at det er en højtaler, som er vildt nem at drive. Så har man et sonersystem og man gerne vil have soners til at styre det, så køber man bare en der dertil, og så spiller det fantastisk. Øh, selvfølgelig kan vi få endnu federe lyde af det med en lyngdoff øh, forstærker på Men det er faktisk ikke et krav at der skal være en lyngdorf på den